Ja, nu har børnene igen ikke spist alt deres havregrød. Så nu skal jeg huske at sortere madaffald for sig selv. Men altså, hvad nytter det egentlig, at jeg sorterer madaffaldet? Og hvor kommer det egentlig hen? Når skraldebilen den tømmer, så vil madaffaldet komme over i et rum for sig selv, mens restaffaldet det vil komme over i et andet rum. Og det er ligesom skraldespanden, så er skraldebilens rum også todelt. Herfra køres det til Sønder Hostrup, hvor Arvos har en omlastestation. Her tømmes madaffaldet og restaffaldet hver for sig og fyldes i hver deres container. For restaffaldet skal brændes og energiudnyttes. Men madaffald brænder ikke synderligt godt, og vi kan faktisk skabe mere værdi ved at det bliver forgasset. Så det bliver kørt til et biogasanlæg i Holsted. Men hov, jeg har jo smidt det i en almindelig plastikpose. Men det gør jo ikke noget. Fordi vores madaffald bliver afleveret til Ravnsells. De kan fjerne plastikken og ligger sammen med biogasanlægget i Holsted. De har 2 anlæg, og hvert anlæg producerer hvert år 40.000 ton pulp til biogas fra madaffald i flere kommuner. Først spreder Ravnsells vores madaffald ud på jorden til visuel besigtigelse. Altså, de kigger på vores madaffald, og derfor opfordrer vi vores kunder til at anvende transparente plastikposer. Husk, at Arvos som en service udleverer gratis poser til netop madaffald. De er transparente, holdbare og specifikt lavet til madaffald. Efter besigtigelsen, hvor de kan konstatere, at der ikke er alt muligt andet i vores madaffald, tager Ravnsells gummigeden og skovler madaffaldet op i en sliske. Og nu starter processen. Først neddeles poserne, og madaffaldet sorteres maskinelt hver for sig. Madaffaldet skal ind på biogasanlægget, hvor madaffaldet fra blandt andet Aabenraa Kommune udgør 20% af den samlede pulp på biogasanlægget. Men samtidig er en kilde til 80% af den samlede gasproduktion. Simpelthen fordi vores madaffald er så højenergirig, altså det indeholder fedt og andre lækkerier, som ikke er i gylde fra landbruget i samme omfang. Men inden det kommer på anlægget, sorteres pulpen yderligere, og den del, som indeholder små mængder plastpartikler, kommer gennem en plastseparator. Bagefter ledes pulpen til biogasanlægget, hvor de først varmer den op til 70 grader i en time. Det kaldes en hygienisering. Det gør man, fordi der kan være mikroorganismer i madaffaldet, som kan forstyrre biogasprocessen. Men nu er pulpen klar. Plastikken, som er sorteret fra, shreddes og vaskes, og kan så indgå i produktionen af ny blød plastik. 1 ton madaffald kan helt konkret producere gas nok til at fylde 6 af de her 11 kilos gasflasker, som vi blandt andet bruger til grillen. Så i stedet for at brænde madaffaldet af, som vi gjorde før i tiden, og bruge energi på det, jamen så ved at sortere det fra og forgasse det, så opnår vi faktisk flere gevinster. Og det må være sund fornuft.